I denne film bliver du introduceret til en systematik, som gør din problemstilling søgbar i en database. Inden du går i gang med at søge i en database, skal du have gjort dig klart, hvad det er, du skal finde noget omkring, altså hvilke aspekter der er i din problemstilling. Til hjælp kan du bruge denne skabelon. Det kan være, at du kun har 2 aspekter i din problemstilling, eller mere end 3. Det vigtige er ikke, hvor mange aspekter, men at du overvejer, hvilke aspekter din problemstilling indeholder. Jeg tager udgangspunkt i dette eksempel. Hvilken betydning har kommunikation for det tværprofessionelle samarbejde omkring anbragte børn? Er det undersøgt, beskrevet, og kan jeg finde det? Eksemplet her handler om anbragte børn, det handler om kommunikation, og det handler om tværprofessionelt samarbejde. Så jeg søger under det første aspekt, som handler om de anbragte børn, på foster care via databasens Thesaurus, suppleret med fritekstsøgninger på Children in Out of Home Care og Children Placed in Care. Under det andet aspekt, som handler om kommunikation, søger jeg på Communication og Communication Skills og Communication Strategies. Endelig søger jeg under det tredje aspekt, det tværprofessionelle samarbejde, på både interdisciplinary, multidisciplinary, cross-disciplinary, interprofessional med over imellem, for at sikre mig, at jeg ikke overser noget. Jo flere søgeord inden for hvert aspekt, jo længere kommer man ud i databasens hjørner. Se eventuelt filmen om de bolske operatorer. Men det endelige søgeresultat skal jo handle om alle 3 aspekter på én gang, så til sidst samler jeg aspekterne med et AND. I det følgende viser jeg søgningen i databasen ERIC, som er den mest omfattende database inden for alle pædagogikkens discipliner. Første aspekt handler om de anbragte børn, så jeg går i databasens Thesaurus og søger på foster care. Klikker på Browse. Der er et emneord på foster care. Klikker på emneordet og får en definition. Jeg vælger emneordet, siger Add, så emneordet kommer op i søgeboksen. Og når jeg siger søg, så henter jeg alle de referencer nu, der har fået foster care på som emneord, fordi artiklerne eller bøgerne handler rigtig meget om anbragte børn. Og selve søgehistorien ligger her under Search History, hvor jeg hele tiden kan følge med. Det er min søgning 1, foster care, og jeg har fået 1914 referencer, der handler om det. Jeg har så valgt at supplere aspektet med nogle fritekstsøgninger på Children in Out of Home Care. Så jeg skriver mit søgeord op her i søgeboksen. Siger søg, så bliver min søgning 2. Jeg får 274 referencer, og så havde jeg lige søgefrasen Children Placed in Care, som jeg også har valgt at søge på. På den måde breder jeg mit søgeresultat ud, og jeg forsøger at fange så meget som muligt, der handler om anbragte børn. Det bliver min søgning 3, og der ligger 141 referencer. Nu vil jeg lige gøre aspektet færdigt. Det gør jeg ved at sætte flueben i de søgninger, jeg gerne vil kombinere, og her kan jeg så vælge, skal jeg kombinere med AND eller med OR. Når jeg inden for det samme aspekt kombinerer jeg med OR, fordi jeg siger, enten skal det ene, det andet eller det tredje søgeord forekomme i søgeresultatet. Så jeg klikker på OR, og jeg har nu 2127 referencer. Det næste aspekt handler om kommunikation, så jeg fortsætter på samme måde. Og lige sådan det sidste aspekt, som handler om det tværfaglige samarbejde, jeg søger på samme måde. Og nu skal jeg have samlet det, fordi det endelige aspekt skal jo handle om alle 3 aspekter på én gang. Eller det endelige søgeresultat skal handle om alle 3 aspekter på én gang. Så jeg har mine anbragte børn i søgning 4. Så har jeg alt det, der handler om kommunikation i søgning 5.
det tværprofessionelle samarbejde i søgning 10, og nu samler jeg med and. Jeg får kun én reference, og det kan man sige, det kan være, at jeg kan bruge den muligvis, men ellers vil jeg gå tilbage og vurdere min søgehistorie, og eventuelt overveje flere synonymer. Fordelen ved at søge et ord ad gangen er, at du så hele tiden kan ændre din søgning og kombinere dine søgeord på nye måder, og løbende også slette de søgeord, du ikke bruger, som ikke er relevant. Men nu her i første omgang vil jeg lige forsøge kun at kombinere 2 aspekterne for at se, om det sidste aspekt måske kunne ligge implicit på en eller anden måde. Så jeg vælger altså at lige tage mine anbragte børn her, og så springe kommunikationen over, og så tage det tværfaglige samarbejde her i søgning 10. Og så prøve at samle kun 2 af aspekterne med et and. For hver gang jeg bruger and, så indsnæver jeg mit søgeresultat. Så nu samler jeg kun 2 af aspekterne og ser, så får jeg et søgeresultat på 20. Og der kunne jeg måske finde et par stykker mere. Så udover at du kan bruge søgehistorien her aktivt i selve søgeprocessen, så kan den endelige søgehistorie altså også fungere som din dokumentation for, hvordan du har søgt og nået frem til de referencer, som du bruger. Du kan simpelthen i mange af databaserne printe eller også kopiere selve søgehistorien over i din opgave for eksempel. For lige at samle op, så kan du bruge den gennemgåede skabelon til at få struktur på din problemstilling og få lagt en søgestrategi, så din problemstilling bliver søgbar på en systematisk måde, og så det ikke bliver mere eller mindre tilfældigt, om du finder noget, du kan bruge i din databasesøgning. I mange af de store databaser lægger dine søgninger sig automatisk i en søgehistorie, som du som nævnt kan bruge aktivt i søgeprocessen, men som du også kan bruge som dokumentation, hvis der stilles krav om, at dine søgninger skal være transparente, så kvaliteten kan vurderes, eller reproducerbare, det vil sige, hvis dine søgninger skal kunne gentages.